Jeg hedder Jens. Jeg er 60 år. Jeg er alkoholiker, og det har jeg været i mange år. De sidste næsten 2 år har jeg været ædru, efter jeg har været i døgnbehandling og efterfølgende ugentlig behandling i et halvt års tid. I forbindelse med min misbrug, der er jeg blevet taget 4 gange for spirituskørsel og blev frakendt kørekortet i 6,5 år. Men her for nylig har det lykkedes at få godkendt en ansøgning om alkolås, og det har jeg fået installeret nu, og det betyder, at min hverdag er blevet noget nemmere. Jeg har jo godt hørt om alkolåsen og om alkolås.dk, men når jeg sådan søgte både på deres hjemmeside og på de offentlige sider og så videre, fremgik det egentlig som om, at hvis man havde været taget for spirituskørsel mere end 2 gange, så var det ikke muligt at få lov at køre med alkolås. Men sådan lidt i trods siger jeg til min kæreste, jamen jeg prøver sgu om ikke, at jeg kan få lov at køre med alkolås. Og det blev faktisk godkendt. Det tog lidt tid ved Færdselsstyrelsen, men det blev godkendt. Så jeg kontaktede SmartStart, og de var gode til at guide mig igennem processen, hvordan jeg fik installeret SmartStart i bilen, og økonomisk, hvad der var mest fordelagtigt i at leje eller købe den. Og jeg har så købt den, fordi jeg skal bruge den i temmelig lang tid. Men det fik jeg rigtig god vejledning omkring. Det er først muligt at søge om alkolås, når man har fået sin dom. Og det er ikke noget, man bliver oplyst om i retten eller af politiet eller noget. Det er noget, man selv skal finde ud af. Da jeg blev godkendt til alkolås ved Færdselsstyrelsen, der skulle jeg først igennem sådan et ANT-kursus. Det skal alle, uanset om man vil køre med alkolås eller ej. Det skal man for at få sit kørekort igen. Men da jeg så havde bestået det, så havde jeg kontakt med SmartStart og fik aftalt dato og tidspunkt og så videre. Og jeg afleverede bilen dagen før. Og den blev installeret og var klar, da jeg kom og hentede den, så det gik helt smertefrit. Da jeg havde bestilt alkolåsen, så modtog jeg jo selvfølgelig mailet med ordrebekræftelse og fakturering og så videre, og det var helt som det skulle være. Og der var også noget videomateriale, man kunne tilgå, og der er også bag på selve den der enhed, man puster i, der er faktisk en QR-kode, man kan scanne med sin telefon, og så kommer der et link frem til vejledning i, det er primært, hvordan man puster i den. Det skal man lige øve sig lidt i de første gange. Og det er faktisk god gavn af, at den anden dag bilen var på værkstedet, og mekanikerne kunne ikke rigtig lige finde ud af at få den pustet op, men så scannede han lige den kode der og læste videoen, så videoen. Så fik han lige ud i bilen og kunne klare det, han skulle. Det er så smart, når jeg sætter tænding på bilen, så tæller den ned, hvor mange dage der er, den skal til service, og det skal man selvfølgelig sørge for at booke i god tid. I forbindelse med mit job, der kører jeg rundt i hele Danmark, og der er det jo praktisk, at der er værksteder rundt omkring, så man så kan booke en aftale med at lige køre forbi. Der skal læses noget log ud og sendes til Færdselsstyrelsen. Der er mange, der spørger interesseret til det, og hvordan det virker, og hvordan man får det. Men det er blevet mødt positivt. Der er nogen, der direkte har sagt tillykke til mig, fordi det er lykkedes at få det godkendt. Så det bliver taget positivt imod. Jamen for mig, der er det jo blevet en helt anden hverdag igen. Altså for det første, så elsker jeg at køre bil, så det har jo været en hård straf ikke om at køre. Men nu er det sådan, jeg bor på Midtfyn, og jeg arbejder i Odense, så det er jo en tur på den 35 kilometer hver vej, som jeg har måttet tage med tog og bus tidligere, og det tager faktisk 1,5 time hver vej, og det passer heller ikke lige sådan til tiden. Derudover så har jeg en kæreste, som bor i Horsens, og det har jo også været lidt bøvlet med toget. Det er jo, hun har så været sødt til at hente mig på stationen, men alligevel tager det lang tid, og det passer ikke altid så godt med tiden, og man er jo i hvert fald afhængig af tiden, så det er jo en kæmpe frihed at kan køre selv igen. Jamen, når jeg sætter mig ind i bilen, så putter jeg jo nøglen i, ligesom man gør på de fleste biler, drejer nøglen, og så begynder den her alkolås at tælle ned. Det er jo ligner sådan en gammeldags mikrofon faktisk, som man havde til walkie-talkie førhen. Der er et display, hvor den begynder at tælle ned, og så skriver den test. Og når den gør det, så puster jeg så i den på en lidt bestemt måde, men det lærer man ret hurtigt, hvordan man gør det. Og så står den lige og kører lidt rundt i displayet, og så siger den forhåbentlig pas, hvis man er under promillegrænsen. Det er jeg så altid lige for mit eget vedkommende, men så skriver den pas, og så kan bilen starte.
Så en gang imellem, mens jeg kører, det er lidt sådan tilfældighedsprincip, den kører efter jo, der kan gå 10 minutter, der kan gå en halv time, der jeg tror det er op til 90 minutter, der kan gå, så skal man så puste i den, selvom man er ude og køre. Det er ikke sådan, det er kun når man skal starte, det er sådan, så man ikke lige kan køre og hyggedrik, det er, så skal man lige puste en gang imellem. Jamen efter jeg har fået alkolåsen, der er det jo blevet en helt ny hverdag, fordi altså førhen, der var det jo stort set at tage på arbejde og komme hjem igen, og så måske lige en eller to ting i løbet af ugen, men jamen, det tog så lang tid, altså at det havde jeg ikke lyst og energi til. Jeg vil da anbefale at gøre, som jeg gjorde, både at kigge på nettet om muligheder for alkolås, og så tog jeg så fat i alkolås.dk, eller SmartStart, og de var super behjælpelige med, både at der god info på hjemmesiden, men også har jeg jo snakket med deres kundeservice, og jamen, der er rigtig god vejledning, både om, hvad der økonomisk kan hænge sammen, leje eller købe, alt efter hvor længe man skal bruge den, og der er mulighed for forskellige serviceaftaler der, også igen efter hvad behovet er. Så det vil jeg bestemt anbefale. De guider også i forhold til Færdselsstyrelsen, hvilke dokumenter man skal bruge, og hvor man skal henvende sig. Så det synes jeg egentlig, den del er gået meget nemt. Der har været lidt ventetid ved Færdselsstyrelsen, men det er der ikke rigtig nogen, der er herovre end dem selv, var jeg ved at sige. Så tag fat i leverandørerne, og i mit tilfælde SmartStart, og så er der god hjælp at hente der.